til den her video. Jeg tænkte, at jeg ville tage jer med her de næste par dage, fordi at jeg skal til København og besøge 2 af mine gode veninder. Og så skal vi ud og fejre min ene venindes fødselsdag og ud og spise og så videre, så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Og det er ikke så tit, jeg er i København, så jeg tænkte, at nu vil jeg lige tage jer med, fordi jeg virkelig sådan har glædet. Og så fredag, der skal jeg til et event, og i dag er det onsdag den 4. december. Og klokken er lige nu 13:59. Og jeg skal med bussen her klokken 15 mod København. Så jeg har også lidt travlt, fordi det tager lige lidt tid at gå derned. Og jeg har faktisk ikke prøvet at tage bussen derfra, hvor jeg skal tage den. Så jeg håber lidt, at det er nemt at finde og sådan noget. Men jeg har lige fået pakket de sidste ting, og lige fået fundet ud af, hvad jeg skulle have på i morgen. Så jeg ikke skal have en hel masse ting med, når jeg også skal gå lidt rundt i København og sådan noget. Men jeg håber i hvert fald, at I vil se med på nogle hyggelige dage. Nu er jeg kommet hjem til Mille, og hun har lavet mega lækker pizza. Det ser sygt lækkert ud, og så er der mere ude i ovnen. Nu har mig og Mille lige spist aftensmad, lækker pizza. Og nu har jeg lige postet min allerførste YouTube-video. Og den er så god! Ja. Meget kort, men nu håber vi, at det kommer lidt mere længde på de næste. Men ellers er planen bare, at Mille, hun har lavet, hvad hedder det? Cookie-dej. Så vi skal lave cookies lige om lidt. Og så får vi besøg af Karo og Karos søster Sofie, som kommer, og så skal vi se julekalender. Nu er de lækre cookies blevet færdige, og de ser fucking gode ud. De er røget sådan lidt sammen, men vi er ligeglade, for de ser fucking gode ud. Og de smager godt, jeg lover jer. Og de smager godt. Nu har Mille og jeg lige fået gjort os natklar og fået lavet skincare og det hele. Så nu vil vi egentlig bare sove, og så skal Mille lige i skole et par timer i morgen. Og så skal vi hygge lidt sammen med hendes søster, så det bliver mega, mega hyggeligt. Så vi ses i morgen. Mig og Milles plan endte med at virkelig ændre sig meget, fordi Mille hun endte faktisk med ikke at tage i skole. Og så har vi været nede og morgentræne, og så skal vi mødes med Milles søster Josefie, som også er en af mine veninder, her lige om lidt faktisk, vi har sygt travlt. Så nu skal vi egentlig bare have lagt make-up, og så skal vi bare afsted ind mod byen, og så tænker vi, at vi fanger noget morgenmad derinde, og kigger lidt i butikker og hygger lidt og så. Så det er lille update. Ny lille opdatering, jeg sidder lige i gang med at lægge bronzer. Men Josefie, hun havde lige skrevet om, vi ville være med til at spise frokost sammen med hende, og det vil vi selvfølgelig sygt gerne. Så i stedet for, så spiser vi lige et lille knækbrød nu. Ja, bare lige hygger med det, mens vi lægger make-up og skynder os. Og så tager vi ind til byen og spiser lidt frokost med hende og hygger med det i stedet for. Mille og jeg er lige kommet hjem igen, og klokken den er ved at være 3:30, og vi har bord på noget. Mille, hvad hed restauranten egentlig? 18:15 har vi tid, så nu skal vi egentlig bare lige slappe lidt af, og så skal vi have gjort os lidt klar. Jeg tænker måske, at jeg krøller mit hår og sådan lidt forskelligt, men vi fik i hvert fald bare kigget i lidt butikker i København centrum. Og så var vi inde og spise på den der
Sonny. Det var virkelig lækkert. Og så fik vi bare hygget med Josefie. Og så fik jeg lige købt lidt ting, jeg lige tænkte, at jeg ville vise. Først så købte jeg den her. Jeg synes, den var så cute. Sådan ørevarmer-agtig. Jeg føler virkelig, at den er nuttet, og den varmer virkelig godt ens ører. Så den blev jeg lige nødt til at købe. Så har jeg købt denne her sådan spray-tan, som man ligesom bare sådan sprayer, som jeg har fået anbefalet. Den kan jeg måske lige at afprøve i dag. Nu her, så tænker jeg, at jeg lige fjerner min makeup, og så kan jeg lige prøve at lægge den. Jeg kan ikke finde ud af at gå i høje stiletter, har jeg erfaret. Jeg har haft nogle par, men dem har jeg seriøst solgt, fordi jeg ikke får dem brugt, fordi jeg ikke kan finde ud af at bruge dem. Så nu har jeg købt de her, som ser sådan her ud. Jeg føler, at de er vildt cute og nemme at gå i. Og så fik jeg også lige købt sådan et lille hårspænde, fordi jeg bruger virkelig meget sådan nogle her til mit hår. Og den her, jeg prøvede den lige derinde, og den holder bare ens hår sådan fucking godt oppe. Den sidder bare virkelig sådan godt i ens hår og sådan stramt. Så det var virkelig nice. Så det var bare lige sådan lidt forskellige små ting, og ellers selvfølgelig ikke rigtigt, der lige var det store. I hvert fald ikke lige de butikker, vi var inde i. Vi var heller ikke inde i så mange butikker, så det var bare lige sådan stille og roligt. Men ja, vi slapper lidt af, og så gør vi os klar inden så længe. Så nu er Mille i gang med at lægge make-up, og hun har også fået krøllet sit hår. Yes. Og jeg har fået krøllet mit hår og fået lagt make-up, så nu skal jeg egentlig bare finde ud af, hvad jeg skal på. Men jeg tænker, jeg har jo ikke så mange outfits med, fordi det havde vi ikke lige plads til i bussen. Så jeg tænker bare, at jeg prøver det, jeg havde forestillet mig, at jeg skulle på. Og så håber jeg, at det er lige så flot, som jeg har forestillet mig. Mørkeblå, sådan, hvad kalder man det? Satin trøje. Og så nogle mørkeblå jeans og nogle små hæle, som jeg lige skal lære at gå i. Dem jeg havde købt i dag, faktisk. Og velkommen til en ny dag. Jeg kom virkelig sent hjem i går. Den endte med at blive lidt i et. Så jeg var virkelig smadret. Men nu har jeg lige fået sovet lidt længe. Jeg stod lige op sammen med Emil i morges, da han tog i skole. Og så gik jeg lige i seng og prøvede at sove en halv time længere. Så nu er klokken omkring 9, og jeg skal mødes med Emily på en café omkring 10-tiden. Så jeg skal afsted sådan med bussen lidt 10 minutter i 10 eller sådan noget. Så jeg er lige i gang med at finde ud af, hvad jeg skal have på. Og det jeg skal, det er, at jeg skal til det der reformer-event. Så det bliver sygt spændende, og jeg har lige lidt tøjkrise, fordi jeg har jo været i København, så jeg har slet ikke lige sådan overvejet, hvad jeg skulle have på endnu. Så jeg tænker lige, I kan lige se min tøjkrise her. Jeg føler virkelig, the struggle is real. Nu har jeg fået lagt en lille let make-up og fået gjort mig klar til reformer. Så jeg skal bare ned og mødes med Emily nu. Så vi ses bare senere, og så glæder jeg mig virkelig meget til at se, hvordan det her reformer er. Og så glæder jeg mig også bare til at se Emily, så det bliver også mega hyggeligt. Men vi ses senere.
er nu lige kommet hjem fra eventet og fra hyggeaftalen med Emily, og det var egentlig sindssygt hyggeligt lige at ses med hende i lidt tid og lige få catchet op og det hele. Og så var vi til reformer-eventet, og det var virkelig hårdt og fedt. Så helt klart noget, jeg godt kunne forestille mig at prøve igen. Men i hvert fald alt i alt et virkelig, virkelig hyggeligt event, og nogle andre søde piger dernede. Og så fik vi sådan lidt snacks og sådan, så det var mega hyggeligt. Og så fik vi en creme fra Bak DNA, og jeg har faktisk ikke prøvet det før. Bak DNA, jeg ved ikke helt, hvordan man siger det. Men jeg er blevet anbefalet det af sindssygt mange veninder, så jeg glæder mig virkelig til at prøve det. Også fordi det er jo meningen, at den skulle være sådan noget svedabsorberende. Så jeg glæder mig virkelig til at prøve og se, om den faktisk virker. Vi har sådan en fin t-shirt og nogle strømper. Og så på vej hjem, så tog jeg lige bussen ud for at hente nogle pakker, som var blevet sendt langt væk. Så nu har jeg lige fået hentet nogle julegaver, så jeg lige kan få startet på at pakke det ind. Og ellers så må I virkelig gerne skrive i kommentaren, om der er noget andet, I kunne tænke jer at se på min kanal. Om sådan, der er nogle bestemte videoer, I synes er nice, eller som I godt kunne tænke jer at se. Jeg tænker også at lave en video, som er måske lidt mere personlig, en Q&A eller et eller andet. For ligesom sådan, I kan få lidt mere at vide om mig. Hvis I selvfølgelig har lyst til det. Så jeg tænker, at det måske er en god video at lave her i starten. Men hvis I har nogle idéer, må I virkelig, virkelig gerne skrive, og så være helt klar til det til mig. Og prøve at få lavet noget af det, som I efterspørger. Men jeg håber i hvert fald, at I nåede at se med, og jeg håber, at I har det rigtig godt. Og så ses vi i hvert fald bare i min næste video.